Er vi på? Ja. Så vi er på? Vi er på. Vi står her, hvor vi har været ved at filme nogle undervisningsvideoer, som vi inden længe sender ud, som handler om kerneværdierne. Det, som er det centrale i MU. Så det er lige her, det sker. Det ser pænere ud på videoen. Og så vil vi faktisk også gerne lave nogle videoblogs. Og derved fortælle lidt om, hvad det er, lige vi går optaget af, og hvad det er, vi går og laver her i MU. Og en anden ting, vi er optaget af i MU, det er lederforum. Og så tænker jeg måske, lederforum, hvad er det? Jeg ved det ikke lige helt. Ja, det ved jeg jo selvfølgelig godt. Jeg fortæller dig det. Det er en lørdag i november, den 22. hvor vi gerne vil samle alle de ledere, som findes i MU rundt omkring, for at give dem inspiration, for at de kan netværke med hinanden, og for at de kan få en masse godt til deres arbejde hjemme i MU-foreningerne. Så er du MU-formand? Er du ansat eller fritidsansat i MU, så skal du være hjertens velkommen på lederforum. Og temaet det er tilbage til kernen, og der er blandt andet planlagt en sprød, god bibeltime med Leif Andersen og en masse andre spændende ting. Gå ind på lederforum.imu.dk. Yeah!